Ja, noen ideer? Han kommer herned. Han er hernede på siden. Ja, godt skudt, Hans. Sådan der. Det er dig, der har bundet. Jeg kunne høre, men jeg kunne bare ikke se, hvor han var henne. Ja, følg bare efter, det har jeg bunden. Ja. Det er det. Jeg tager hus. Op hus. Det er godt, jeg har bum. Jeg havde set ham her, jeg kunne bare ikke få skud nok ind på ham til at slå ham ihjel. Jeg fik 3 træffer på ham for 84. Det ved jeg ikke. Han er i hvert fald over på den anden side et eller andet sted.
gør det ikke. Det er sådan en eagle. Spawn.